er en vigtig ting. Jeg synes, det afspejler ret meget af sådan, hvem man er, hvis man kan sige det sådan. Og hvor ungdommeligt man har lyst til at gøre det, kan man også sige. Altså, man kender ligesom de der typer, som har en speciel type. Især på sneakers, for eksempel, man går i. Ja. Helt selv. Tror du ikke det? Jo, det er rigtigt. Ligesom dem, der går i sådan kæmpe støvler, som er skærmt. Shit. Nej, det betyder ikke så mye for meg. Det er enda et klesplagg. Det betyr ikke noe mer enn en genser for meg. Sko har forskellige former. Altså, vi har nogle sko, du bruger til at løbe i, nogle sko, du bruger til at gå ture i, nogle sko, du bruger til at være fine, nogle fashion-sko, nogle høje hæle, nogle lave hæle. Med støvler. Det er ligesom alt efter min udtryk, man har lyst til at skabe. Jeg synes, at sko kan gøre rigtig meget ved et outfit, som andre ting ikke kan. Jeg kan godt lide sko. Jeg er ikke skofetischist, men jeg synes, de er vigtige, fordi de på en eller anden måde kan afspejle en eller anden form for dag. Altså hvis man har en afslappet dag, kan man tage afslappet sko. Har man arbejde og møder, så kan man tage nogle pæler sko. Og så er der også med til at komplementere og måske afslutte det tøj, man ellers har på, så det hænger sammen. Sko er min platform. Det er det allervigtigste for mit velbefindende. Og specielt fordi jeg har dårlig ryg. Og det er en stor udfordring, når man skal ud og købe sko. Og man kan finde nogen, der både er pæne og smarte og ser... Nu er jeg jo ved at være en halvgammel dame. Men derfor behøver man ikke at have gammeldamesko på. Men det er svært at kunne, at skoene skal kunne begge dele.